Jamen, det redigerer vi bagefter, Carsten. Det skal du ikke tænke på. Var det 17, den hed? Hvad? Prøv lige at spørge Nick, om den hed 17. 18? Ja, der ligger også noget, der hedder 17 her. Og det var Dr. E, ikke? Nej, det kan ikke være Dr. E herfra, så der kun er 5 sømil til, vel? Nej, det er det i hvert fald ikke. Men jeg har positionerne med også. Ja, ja. Der er børn, der kigger på tv også. Det er hvad vores instruktør får os til at slæbe. Hvad man ikke skal finde sig i, du? Hvad så? Hvad så? Skal vi have en sidste record? Skal vi da? Godt. Det kan nok blive godt. Billeder af Superman. Jamen, ham har vi. Har vi? Ja, det er godt. Men det hjælper ikke. Det gør godt mere. Nej, det kan godt. Det er bare fast på tænderne. Frem med tudefjæs. Men så kan de bruge luften på 10. Ikke 3 gange, ellers så er det leg. Ellers så er det leg, og så er det altså det ses tørdragt, du står og pisser ind i. Hvad? Det ses tørdragt, du står og pisser ind i. Det er sådan lidt gusten, ikke? Hvorfor? Men, tillykke, Carsten, du har vundet en genbrug. Jeg har lige brugt 20.000. Det var kun drøb. Ja, men du står i pis til anklerne, ikke? Jo, noget af den stil. Jamen, god tur. Tak. Nu vil jeg komme op. Prøv, brække ben, held og lykke. Så. Men det var en helt anden årsag. Holder du fast? I laver det igen. Du holder i fri af bunden og noget, ikke? Så der er ikke nogen strøm, og de andre kan også gerne. Det er ærgerligt. Er der ingen, der lige gider køre den med? Det er bare for en... Jeg vil tage mit blybælte på. Din hvad? Mit blybælte, mand. Det ligger hernede. Der står der på den. Ja. Yes. Ja. Der. Så du kun have det 10 kilo på? Bare hold med Prøv at se, hænder. hvor meget jeg har på. Nej. Og spæk. Hvad var det med det?
Ja, det bliver så en how not to do nu. Hvordan man ikke skal Med alle de her. Jeg tænkte, hvad fanden var det for noget blybænd allerede ved at ryge af? Man bliver så slank hernede. Mette? Finder? Og kæft, hvis den holder tæt, så er det en genial karakter der. Det håber jeg, hun gør. Altså lidt strøm. Nej, ikke skide strøm. Prøv at kigge her. Ja, vandbevægelse. Jeg kan bruge mere strøm i en Så de er optaget.